Hjertet pumper blodet rundt i kroppen, og arterierne er de blodkar, som transporterer blodet videre rundt i kroppen. Blodomløbet består af 2 kredsløb. Det, som sender blodet mellem kroppen og hjertet, og lungekredsløbet, som sender blodet mellem lungerne og hjertet. Kredsløbene består af arterier, arterioler, kapillærer, vener og venuler. De 2 kredsløb er til for at sende blod med ilt og næringsstoffer til kroppen, og sende ilt fra de blod til lungerne, hvor de bliver iltet. Her kan man se hjertet snittet ned igennem. Her kan man se øvre og nedre hulvene, som fører afiltet blod til højre forkammer. Og det højre forkammer kan man se her, og det er det, som fører blodet ind i højre hjertekammer. Blodet kan kun passere den ene vej på grund af hjerteklapper, som også gør, at blodet ikke løber den forkerte vej og tilbage op i hjertet eller i forkammeret. Her kan man se højre hjertekammer skåret op, og det er det, som pumper blodet videre. Det pumper blodet videre op til lungestammen og igennem lungearterien, og så op til lungen, hvor det bliver iltet. Lungevenen fører det iltede blod ind i venstre forkammer, som man kan se her. Og her kan man se venstre forkammer indefra og hjerteklapperne. De venstre forkammers hjerteklapper er lidt anderledes, fordi de skal modstå et meget større tryk af blod, og derfor har de sener til at holde sig sammen. Det er også derfor, at selve venstre hjertekammer er så meget tykkere end højre. Ja, her kan man se venstre hjertekammer, hvor det iltede blod pumpes fra, altså venstre hjertekammer, og så op gennem aorta og videre ud i kroppen. Og her kan man igen se, at hjerteklappen sørger for, at blodet kun bevæger sig opad. Og her er aorta, og det er altså kranspulsåren, der tilfører hjertet blod og næring og kan sidestilles med alle andre muskler og organer i kroppen. Blodet går her fra aorta igennem en masse arterier, arterioler, kapillærer, venuler og vener, og så tilbage til hulvenerne. Her kan man se højre forkammer og højre hjertekammer nedenunder, og igen venstre forkammer øverst og venstre hjertekammer nederst. Og man kan også se på billedet, at venstre hjertekammer og venstre forkammer altså fylder nærmest dobbelt så meget som den højre side af hjertet. Ja. Blodet løber igennem hjertet i 2 kredsløb gennem højre og venstre hjertehalvdel. I venstre hjertehalvdel, der pumpes det iltede blod fra lungerne og videre ud gennem kroppen. Ud gennem arterierne. I højre hjertehalvdel løber det iltfattige blod, der har afgivet sit ilt til muskler og organer i kroppen. De løber ind gennem venerne og pumpes så herefter ud i lungerne for at blive iltet på ny. Og sådan fortsætter ligesom processen. Hver hjertehalvdel er desuden opdelt i et forkammer og et hjertekammer, som man også kan se på billedet, der er placeret umiddelbart efter hinanden. Kammerne er adskilt af hjerteklapperne, der så forhindrer igen blodet i at løbe baglæns i systemet. Arterier er de kar, som fører blodet væk fra hjertet, og de kar, som fører blodtransporten tilbage til hjertet, kaldes vener. Kroppens største arterier er hovedpulsåren aorta, som der var på billedet lige før. Den modtager blodet direkte fra hjertet, og fra den går andre store arterier til hoved, hals, arme, ben og indre organer. Arterierne forgrener sig og ender i arterioler, og deres muskulatur gør, at de kan lukke
arteriolen, så kroppen på den måde kan styre, hvor blodet skal løbe hen, og hvor det ikke skal løbe hen. I forlængelse af arteriolerne kommer kapillærer, som er de mindste blodkar, og gennem dem der udveksles ilt og næringsstoffer. For kapillærerne løber de afiltede blod over i venesystemet, og kroppen bruger det her venesystem som oplagringssted for blodet, og det er også her cirka 80% af kroppens blod er her i venerne. Og de mindste vener hedder venuklerne. Hjertet er bygget op af 2 forkammer og 2 hjertekammer, og hjertets sammentrækninger holdes i en regelmæssig rytme, som kan justeres op og ned efter behov, f.eks. ved fysisk aktivitet eller søvn. Forstyrrelser i hjerterytmen kan føre til forskellige ting: svimmelhed, besvimelsesanfald, muskelkramper, hjertestop og en masse andet. Forkamrene de sammentrækkes først, og så hjertekammerne bagefter. Og forkammernes funktion det er at fylde hjertekammerne med blod. Når blodet så kommer til hjertet, modtages det fra kroppens 2 største vener, den øvre og den nedre vene. Venerne har modtaget afiltet blod fra resten af venesystemet. Blodet løber ind i højre forkammer, og herfra der løber det ind i højre hjertekammer, som man kan se på billedet. Og det løber ind i højre hjertekammer gennem en hjerteklap, som man kan se her. Når højre hjertekammer efterfølgende trækker sig sammen, så er det den her klap, der hindrer blodet i at løbe tilbage i forkammeret, og det drives ud ud af kammerets anden åbning og ud i lungearterien, som man kan se på billedet. Og den her åbning, den indeholder også en klap, som modvirker den her tilbageløb i hjertekammeret. Efter blodet er blevet iltet i lungerne, vender det tilbage til hjertet til venstre forkammer, hvor det er samme proces som før ledes til venstre hjertekammer. Og herfra pumpes det iltede blod ud i hovedpulsåren af aorta. Hjertets væg er kun opbygget af hjertemuskulatur, og venstre hjertehalvdel er meget tykkere end højre, fordi det skal modstå et meget højere blodtryk. Og det kan man også se på billedet, at som jeg sagde tidligere, at den venstre halvdel, den er ligesom meget større og meget tykkere. Hjertet skaber et tryk på blodkarrene, når det pumper, og det er det, man kalder for blodtryk. Og blodtrykket det måles både når hjertet trækker sig mest muligt sammen og pumper blod ud i pulsårene, og når hjertet slapper af og fyldes med blod fra store vener. Et normalt blodtryk det ligger på omkring ca. 120/80, men med alderen så kan det her blodtryk altså stige af forskellige årsager. Man kan have højt eller lavt blodtryk, og det varierer sådan efter person til person. Og det har også noget at gøre med, hvad vi foretager os. Hvis vi for eksempel dyrker motion eller er aktiv på en eller anden måde, så er det helt normalt, at blodtrykket er højere. Og det er altså ikke det, der er farligt, men det er at have den høje lille blodtryk. Og det er det, man skal holde øje med. Hos en normal voksens hjerte, der slår hjertet cirka 60-80 gange per minut, når personen altså er i hvile.
og ca. 80 ml forlader hjertekammerne for hvert slag, og det er det, man kalder for slagvolumen. Slagvolumen, det betyder, at der hvert minut udpumpes ca. 5,5 liter blod fra hjertets kamre, og det hedder altså minutvolumen. Ved anstrengende aktiviteter som motion eller andet, der stiger pulsen og slagvolumen, og minutvolumen kan firedobles i sådan en situation. Og hos trænet idrætsfolk, der kan minutvolumen nå helt op på 35 liter per minut.